Hold the focus. God dag alle sammen, og velkommen til en for mig rigtig, rigtig speciel video. Som man nok kan gætte på titlen, så er min hjemmeside, den er live, den er oppe. Den er klar til at blive gået ind på, klik, så er den fremme. Den er fandme op nu, og det er derfor, det er en meget speciel video for mig. Det er fordi, jeg viser mig fandme fint, at jeg har brugt lang tid på den her hjemmeside. Jeg har brugt et par måneder på at få bygget selve hjemmesiden op. Jeg har selv fået gjort det. Jeg har ikke siddet og kodet den, fordi så går det af. Men også det der med, at der er nogle dele af hjemmesiden, stod som en t-shirt, som jeg også har brugt rigtig mange måneder på at få, hvad hedder det, få kommet i gang og få lavet og produceret og samlet og pisse lort. Og så er der online coaching, som er også, som jeg kan sige, finjusteret i lønningsbrugen. Hjemmesiden hedder kjeldgaardfitness.com, og den kommer til at stå på skærmen sikkert hernede et sted. Der er nogle forskellige dele af hjemmesiden. Der er som sagt før, der er salg af t-shirts, og udover det, så er der også nogle programmer, jeg kommer til at sælge. De er ikke helt færdige nu, de skal lige finjusteres og gøres færdige, før det bliver tip-top i stedet til at blive sendt. Det kommer til at koste ca. 40-49 kroner, og det er bare et fast program, som man så får sendt i en pdf, og så kan man køre derfra. Det ligger i en webshop, som jeg skal se på hjemmesiden. Men der kommer også nogle forskellige programmer, der kommer til en bootybuilder til alle tøser derude. Også drenge, hvis I vil gerne have en ordentlig booty og en stærk squat. Så kommer det til at være et 4-dages split, der kommer til at være et program til ben, til arme, til skuldre. Men det kan jeg få videre i andre videoer, så stay tuned for det også. T-shirts bliver også solgt derinde. Der er 4 forskellige størrelser. Der er small, medium, large og extra large. Der er allerflest medium, hvilket er meget normalt. Det er normalt den størrelse, det er også den, jeg har lavet efter mig. Men jeg kan også have en large, den er bare en lille smule mere loose. Jeg er 1,68 høj og vejer lige pt. 75 kg, så har jeg noget at gå efter. Og hvis I gerne vil købe en t-shirt, så skal I gøre det inden for de næste 2 dage. For der er nemlig fri fragt de næste 48 timer på t-shirtsen. Og så laver vi noget lidt sjovt. Jeg kommer til at skrive en kode, den kommer til at stå et eller andet sted i videoen, et eller andet sted på selve framen. Og den kode, den giver dig 10% af. Så hvis I kan finde den, så får I 10% af os. Er det fedt? Så 10% af, hvis I finder koden og gratis fragt i næste 48 timer. Det er faktisk en lille smule mere end det. I dag kommer den op den 1. november kl. 15, og den kommer frem til den 3. november kl. 23.59. Kommer til at køre gratis fragt. Så hvis I gerne har lyst til det, så gå for fanden ind på hjemmesiden og køb det. Det vil betyde rigtig, rigtig meget for mig. Og den sidste ting, online coaching. Jeg har valgt at tage 4 klienter ind. Jeg sagde godt nok 5 i sidste video, men jeg har valgt at tage 4, fordi jeg føler, at jeg kan bruge lidt mere tid på dem. Man udfylder en formular ting ind på hjemmesiden med nogle forskellige spørgsmål. Første 4, der sender dem, skriver jeg til. Og hvis man kan se, at en af dem ikke vælger så ikke at tage på, hvad hedder det, tage tilbud, så skriver jeg til den 5. der skriver. Så den, man kan se, det er første mellemprincippet, og det første skriver, får de tilbud. Man får uforpligtende tilbud, så priserne kan være lidt forskellige, men det kommer helt an på, hvor man kan sige, hvor meget man skal have i online coaching, og hvor lang tid det skal være. Så hoppe ind og kigge på det, hvis det er noget, I tænker over at have som mig som jeres online coach. Det var sgu egentlig det, tror jeg. Der var ikke så meget mere at sige. Det er egentlig bare en hooray hooray, min hjemmeside op video det her. Så det bliver ikke super lang, men jeg håber virkelig, I vil hoppe ind og tjekke den ud. I behøver ikke købe noget, og I behøver ikke online coaching eller noget som helst. Bare gå ind og tjekke den ud, vil det være super fedt. Så jeg vil gerne sige tusind tak for, at I har hjulpet mig til at være det, hvor jeg er lige nu. Det betyder helt utrolig meget, at jeg kan bruge min tid på noget, det jeg elsker at gøre. Vil jeg lave YouTube-videoer og træne og have noget med træning at gøre, og det er bare det. Så mange tak, fordi I gør det med. Hej.